Jeg er Signe Eriksen fra Skaberlyst, og det her det er brevkassefredag, hvor jeg hver fredag svarer på et spørgsmål fra en læser. Og i dag der er det Elisabeth, der har sendt mig et spørgsmål, og hun skriver sådan her. Hvordan lægger man frakker, jakker og bukser op, når snittet ikke er lige op og ned? Jeg syede for nylig en frakke i A-fasong i noget halvkraftigt uldbukleagtigt stof. Den blev så fin, bortset fra den sidste finish med at lægge den op for neden. Selve kroppen på frakken er klippet i fire stykker, som alle bliver bredere og bredere dernedad. Der er 3 cm, der skal lægges op, men når man bukker det op, er det jo større eller bredere der, hvor det skal syes fast. Ligesådan, eller faktisk omvendt med for eksempel bukser, som bliver helt smalle i nederst i benene, når man lægger sømrummet op, er der ikke stof nok. I begge tilfælde kan jeg simpelthen ikke finde ud af at regne mig frem til, præcis hvordan sømrummet skal klippes, for at det passer med oplægningen til sidst. Har du et tip? Og det har jeg da i hvert fald. Det er faktisk en enkel teknik, du skal bruge, både for at sørge for, at sømrummet kan være der, når det ellers er for stort, og når det ellers ville være for småt. Så begge problemstillinger, det er samme teknik, der løser det. Det er vigtigt, at du laver den her teknik allerede i mønstret, for hvis du først har klippet stoffet, så er der ikke noget at gøre. Så det er en tilskæringsteknik, der skal laves i mønstret. Og jeg vil vise dig, hvordan. For at få en oplægning, der kan ligge sig helt fladt som den her, hvor sømrummet passer til stoffet, og der ikke kommer nogen buler eller folder, så er det vigtigt, at mønstret er lavet, så det netop er tænkt ind i mønstret, at sømrummet det passer, og oplægningen den passer til der, hvor den skal lægges op. Og i et lige stykke som det her, det her er et ærme, men det kunne også have været et bukseben. Der er det ikke noget problem. Der passer det sådan rimeligt, at man har en længde, og så folder man den nederste del af den op, og så har man sin oplægning. Men hvis man har et stykke stof, et stykke tøj, der enten er bredere for neden, eller går den anden vej, går ind og bliver smallere for neden, så kan det give et problem. Og så skal man have fat i sit mønsterpapir for at få det rettet til. Og her der er der en mønsterdel, der bliver bredere nede for neden. Den er smallere heroppe, og så bliver den bredere og bredere. Og normalt vil det se sådan her ud, men på et godt mønster vil man ikke se det her, men på rigtig mange mønstre, og hvis man laver dem selv, og det går lidt hurtigt, så har man et mønster, der ser sådan her ud, hvor den inderste linje her, det er sømlinjen, og den yderste her, det er sømrummet. Problemet er, at når man folder den her linje op, og skal have det til at passe i sømmene, så er der for meget stof. Og det kommer til at sidde her som buler, eller man kommer til at sy over det og folde det som små læg. Og finishen i tøjet bliver bare ikke særlig god på den her måde. Så man skal på en eller anden måde have rettet sømrummet hernede til. Og det man skal, det er, at man skal sørge for, at hjørnet hernede spejler sig omkring opsømslinjen og er en kopi af det, der er over den. Fordi den her linje bliver foldet over den her linje og kommer til at ligge heroppe et sted. Og hvis jeg prøver at klippe af her, så kan du bedre se, hvordan det kommer til at være, når det er færdigt. Så kan du se her, at den brede linje den skal herop og være et sted, hvor der faktisk ikke er plads til den. For at få dig til at være plads til den, så vender du din mønsterpapir om, så du lader som om det her vrængen er stoffet. Og så lader du som om, at du laver din oplægning. Du folder simpelthen oplægningen op her, langs med foldelinjen, opsømslinjen. Og så skal du have det til at passe med det sømrum, der er her over opsmøjet, eller over oplægningen. Og det gør du ved at kopiere den igennem. Så du folder oplægningen op, som den skal være, og så finder du sømrumslinjen og kopierer den igennem til din oplægning. Og så kommer den til at se sådan her ud. Og det du så klipper i stoffet, det er den her nye linje, du har tegnet. Og så din gamle sømrumslinje her. Så kommer dit mønster til at se sådan her ud, hvor det lige får et lille hak, en lille vinkel her. Og når det har det, og gør det, og er en fuldstændig spejling,
af din mønsterdel, så vil du ikke have noget problem med at få det til at passe i oplægningen. Og det samme gør sig gældende, hvis vi har en mønsterdel, der bliver smallere forneden. Der er det bare den modsatte vej, altså der skal de vinkler, du ligesom får tegnet på, de går ud af. Men du gør præcis det samme. Du vender vrangen opad, og man så må sige, tager bagsiden af mønsterpapiret, folder oplægningen op, som den skal være, når den er færdig og syet, og så kopierer du linjen her fra sømrummet, kopierer den igennem, og så har du din nye linje, og her der kan du tydeligt se, at her er der for lidt plads. Du kommer faktisk bare på den her ene søm, der kommer du faktisk til at mangle næsten en centimeter stof. Og så forlænger man ud. Forlænger linjen ud, så det kommer til at passe. Sådan. Og så bliver din nye linje på mønstret, eller den mønsterdel, du skal klippe ud i stoffet efter, den kommer til at se sådan her ud. Så de nye hjørne, de nye vinkel på sømrummet kommer til at se sådan her ud, når det er noget, der bliver smallere. Og når det er noget, der bliver bredere, så går den ind på den her måde. Det var alt for i dag. Jeg håber, du kunne bruge mit svar. Jeg vil rigtig gerne høre fra dig inde i kommentaren inde på bloggen, om svaret her det giver mening, om du kan bruge det. Og især også, hvis der er nogle steder, hvor du synes, det er svært at bruge lige præcis den her teknik. Så kan vi snakke videre om det inde på bloggen. Hvis du selv har et spørgsmål, du gerne vil have et videosvar på, så send det til mig på en mail til info@skaberlyst.dk. Så kommer du med i køen og i rækken af Fredags brevkassesvar. Og så må du bare have en rigtig dejlig weekend. Vi ses igen næste fredag til endnu en brevkasse.